37 år. Det er ingen problem. Ikke når man stadigvæk kan det her. Skal du ikke lave et træk? Nej, jeg skal det ikke. Skal du ikke komme rullende og så hoppe? Nej. Det er vanvittigt farligt i min alder. Du kan sgu da godt lige gøre det ordentligt. Alt for risikabelt. Har du taget den? Ej, gider du lave mig at snakke sådan der? Som om det er hårdt. Har du taget den? Skat. Det er ikke hårdt. Jeg må trække. Hvorfor skal vi lave det her snydepis? Det var da en ægte træk. Altså. Du stod på en stige. Nej, jeg var da næsten ikke nå stigen. Har du taget den? Kom i! Hjælp mig nu! Ej, hvor er du dramatisk! Kom hjem, jeg kan ikke få den af! Få den nu op, din slapsvans. Kan du lige hjælp mig? Jeg kan ikke få luft! Godt, skat. Har du fået den? Ja, ja. Skat, du løber ikke særlig hurtigt. Hvad laver du? Det er min 100%. Det er sådan en pensionistløb. For helvede, skat. Kom med. Ej, var du gammel? Skat, det er min max. Har du taget den, eller hvad? Nej, tag den en gang til, jeg glemte det. Sidste, kom nu. Jeg kan ikke lige fange dig sådan. For satan. Tag nu det billede for helvede. Hvorfor tager du det billede? Jeg troede, du var stærkere end det. Jeg har været på begge hænder nu. Hvor længe har du hængt op? 10 sekunder. Satan. Giv mig det kære slugtekamera. Ej, for helvede, skat. Hvorfor skal du lave det her pis? Det kommer ind. Jeg tror, det er bakket. Hvorfor skal du bære sådan her? Jeg skulle lige stå på hænder, skat. Jamen, hvorfor? Hvad er det, du skal bevise? Hold kæft, du er simpelthen... Fik du billedet? Ja, for helvede. Var der ikke mere, du skulle? Nej, der er ikke mere i dag. Du kan ikke bare sidde her. Min krop, den er færdig. Tror du, det der gør den bedre, eller hvad? Der er ikke mere at give af. Jeg skal have noget energi. Fra en bajer? Okay. Kan jeg have fødselsdag? Og nu, lad mig nu være. Ej, du er simpelthen så usle. Kan jeg en gammel mand? Gå nu væk med dig. Jeg skal lige spise den her kage, Fred. Vi bliver skilt nu.